face. Face to face. Hvem skal være hen mig? Lili? Skal du have sugeflasken med? Ja, selvfølgelig. Og Helio Nila Nielsen. Nila Nielsen. Hej, velkommen. Hej, velkommen. Det løftet, pigerne får rakt i dag, at vi aldrig går alene gennem livet. Jesus han siger bagefter det her optrin med kvinden, jeg er verdens lys. Den, der følger mig, skal aldrig vandre i mørket, men have livets lys. Ingen af os skal vandre i mørket, for Guds lys viser os vej. Så lad os følge det lys. Jeg sætter mig på kanten af din seng, og du ler til mig. Vand siger ind til ingenting, når jeg ser på dig. Du ligger ligesom musestille, og virker ubeskriveligt lille imellem dine mange sjove dyr. Men i drømmeleje finder vi to veje ud mod nye eventyr. Under stjernerne på himlen sejler du med mig. Luk nu stille dine øjne, så er vi på vej. Vi sejler over vandet og ind i drømmelandet, du og jeg. Modtag det hellige korsets tegn, både for dit ansigt og for dit bryst, til vidnesbyrd om, at du skal tilhøre den korsfæstede Herre Jesus Kristus. Hvad er barnets navn? Barnets navn er Lara Aurora Ohelio Nila Nielsen. Lara Aurora Ohelio Nila Nielsen, forsager du djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Lara Aurora Ohelio Nila Nielsen, jeg døber dig i faderens og sønnens og helligåndens navn. Så skal Lara og Liv bytte plads. Hvad er dit navn? Mit navn er Liv Ohelio Nila Nielsen. Liv Ohelio Nila Nielsen, forsager du djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Tror du på Gud Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber? Tror du på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfaret til dødsriget, på tredje dag opstanden fra de døde, opfaret til himmels, siddende ved Gud Faders, den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Stort tillykke med dåben og med
indmeldelsen i Folkekirken her i dag. Og tillykke til gudfar og gudmor med hvervet og alle faderne, som nu også har fået et medansvar i Lara og Livs liv. I må være der for dem. I må fortælle dem, at de er elsket, og at de er gode nok præcis som de er. Og det liv, de skal leve, det lever de med himlen i fodsålerne. Det lever de med Guds velsignelse. Og Jesus han har lovet, at han er med os alle dage indtil verdens ende. Så mind dem om det undervejs. Stort tillykke. Vi skal sidde ned igen, og vi skal synge Sov sødt barn lille alle sammen. Let's go. Ja, du har en ulige ferie. Ulige ferie. Du bestemmer selv, om det er vinter- eller efterårsferie. Ja, det synes jeg. Det synes jeg. Tillykke med den penge. Nej, det var flot. Baby her. Nej, han er ikke mere baby. Nå, Det klarer du jo meget godt, Lars. Flot,
Vi skal prøve at få rystet en lille smule sammen. Altså, det er altid godt, når man har sådan et arrangement. Folk kommer lidt fra forskellige steder, og kender garanteret hinanden, mange af jer, men nu kan I komme til at kende hinanden endnu bedre. Så lav en stor rundkreds. Men jeg skal bede jer om til at bare lige smide hovedet væk, og så skal I simpelthen bare reagere, som du ved, ud fra hvad jeg gør. Bare gør det samme, som jeg gør. Det er sådan en lille let buffet med 2 slags kartofler, 2 slags salater og noget kød. Velbekomme. Som jeg sagde til præsten, så er alle mine 4 børn nu døbt i Vetterslev Kirke. Den ældste sidder der. Skrubtusen sidder der. De 2 har I selv set i dag. Så det betyder meget, at det ligesom er en cirkel, der er lukket i forhold til det. Og det er ikke fordi, jeg vil fri til dig igen, eller noget som helst. Men du skal bare have den her på. Nu gider jeg ikke at høre med. Du skal have din hvilesesring på igen, der er blevet opgraderet efter du har født. Værsgo. Så er det jo en helt anden side af sagen, fordi i dag er det livs fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave for, som hun har ønsket sig i år, med dejlig chokolade og kager til. Du var 4 år, da du kom til Danmark. Det var rigtig svært i starten, men på mindre end 1,5 år med hjælp fra blandt andet Heidi, der sidder her i dag, så var du den mest skoleparate i børnehaven til at starte i skole. I skolen, ude på Ringsted Lille Skole, har du masser af venner, både opad og nedad. Og det her, det er jo et præg af, du har i hvert fald 4 eller 3 rigtig gode veninder. I er 4 rigtig gode veninder her. Og I har det super sjovt. Men du er også seriøs, og du er god i skolen. Og du er vældigt. Her senere i år kan du faktisk kalde dig dansk statsborger. Der får du dansk pas, og jeg tænker faktisk, at du og jeg, vi kører dig ind, fordi det er faktisk sådan, så det er en ceremoni inde i Folketinget, så Liv er på et lovforslag, hvor det bliver vedtaget, at Liv bliver dansk statsborger. Endnu et ønskebarn. Lille Lara Aurora. Lara er uden tvivl resultatet af, og nogle af jer ved godt, hvor svært det har været, men trods alt kærligheden mellem dig og mig. Lara, hun er en glad, lille, stærk pige, og som jeg siger, vores allesammens darling. Du vil altid have en storesøster og 2 storebrødre, som vil passe på dig og guide dig hele vejen. Ligger du kun for en
Den her sang er skrevet ud fra det, jeg lige har stået og talt om. Den her sang er kommet til verden på grund af en rigtig god ven, jeg har, som har været i USA, ladet sig inspirere af Godfather og alt muligt, og tænkt, det kan jeg gøre meget bedre. Nila, siger han. Jeg har en AI, den kan det der pis. Og Dudek, min ven, du tog alle mine stikord, puttet ind i en tale, som jeg ikke har talt direkte ud fra, men jeg har brugt den som en baggrund i forhold til det, jeg har lige stået og talt om. Og samtidig er du produceren af det, vi lige har hørt, via en app. Så tak for hjælpen. Jeg var sgu ikke klar over, at du var så musikalsk. Kære alle sammen, venner og familie. Tak fordi I er her. Det betyder rigtig meget for mig og min familie. Tak. Sammen står vi stærkt.